Hej. Du ser den her video, fordi du skal til folkeskolens prøve, skriftlig prøve, og du har fået udleveret en skole-PC. Når du har genstartet din PC, læg mærke til, at jeg siger genstartet din PC og logge ind med dit Unilogin, ser du det her skrivebord, og til at starte med er skrivebordet tomt, det vil sige, du kan ikke se denne her grå boks. Den kommer først frem efter noget tid, der kan godt gå et par minutter. Men når den boks er kommet frem, så er du faktisk næsten klar. Du skal bare trykke på Start eksamen, når du har læst de få linjer, der står lige heroppe over. Så skal du se her, den her mappe dokumenter, den er meget vigtig. Hvis du dobbeltklikker på den, så ligger der her den Word-skabelon, og hvis det er Excel og matematik, så ligger der selvfølgelig også en Excel-skabelon. Men det er den skabelon, du skriver din opgave i. Og læg mærke til, at den ligger i H-drevet. H-drevet, det er dit eksamensdrev. Det er ikke dit normale H-drev, som du kender fra dagligdagen. Det er dit eksamens H-drev, som er dedikeret specielt til dig. Det vil sige, det er kun dig, der har det her H-drev. Der ligger din eksamensopgave. Det er også der, du skal gemme den, når du er færdig og har printet ud og afleveret. Du dobbeltklikker på skabelonen, og så skal du til at udfylde sidehovedet her. Og når du har gjort det, så er det egentlig bare derudad. Word er indstillet til at gemme undervejs, men det er en rigtig god ting, at du også selv husker en gang imellem lige at gå op og gemme på disketten heroppe i venstre hjørne. Ja, hvis du lægger mærke til det, så er der også en pdf-fil her. Det er ikke altid, der er det. Hvis du som elev har fået lov til at bruge AppWriter, så vil der altså ligge en pdf-udgave af eksamensopgaven, og den kan du så få oplæst med AppWriter. Men det er altså kun til de elever, som har fået lov til at bruge AppWriter til prøven. Der er selvfølgelig også link her til nationale test og folkeskolens digitale prøver. Det er for eksempel aktuelt, når du skal ind til retstavningsprøven, diktaten, læseprøven og færdighedsregning i matematik. Men det var det. Held og lykke med prøven.